im Brunnen rennt. Man kan sige, det er også hans job at cykle den her rute, ikke? Hvad? Det er hans job at cykle den her rute. Så han må efterhånden være pænt god til det. Ja. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvor lang tid han har været her, men altså. Hvis man laver det samme med en til dag. Jeg tror, det er andet. Men jeg aner det ikke. Holde sig bagover sæden. Thank you.
Let's hit it. Kan man ikke bare hoppe hen over og lave sådan en lille bunny hop der? Okay. Du tager den bare stille og roligt ned i hø. Hej. Hey. Det er en voldsom bil der. Hvad vil du have på bagerste klinge? Skal den være helt ned på den lille? Okay. Ja, god mad. Det er en færdig ret. Det chongting, den her uforberedt på. Jeg kunne ikke rigtig se den. Jeg kørte lidt tæt på dig, tror jeg. Ikke at det ville være sådan, at vi ville dø eller noget, men det var bare sådan, wow, jeg var et bump der. Nu lige at rejse mig op, så det ikke gjorde det i et dag. Lad os chill, Max. Kom så, vi chiller Max, gutter. Ej, Esben, lad os tage Harry Potter. Hvordan er nu, den går? Okay.
hvor rød den bliver. Bane. Du kan bare skifte op i højre gear på den, så når du kører, bare trill ned ad bakken. Bare trill stille ned ad bakken. Det er så smart, at du har udvendig gear. Hva? Du skal bare skifte op i gear, bare skifte op i. Så hopper den selv på. Oh!
det er nice det her. Jeg tror ikke, jeg kunne finde på noget bedre at lave faktisk. Bremse spore! Monstersten! Monstersten! Ikke en dråbe sved på panden. Han tager den stille roligt. Han er oppe og drikke limonade eller alt muligt. Du kører foran, hvis du kan være med dig. Det kan du lige finde. Kører foran, Oskar. Ja, jeg kan tage foran. Får vi lige nogle fint tjuvlet her med jer. Thank you.
crash. Første styrt. Er du okay? Nej. Så kan du sgu op her igen nu. Ja, der skulle sidde, jeg skal komme afsted. Vi går lige op igen. Igen. Næste gang vi stopper, det er henne ved Lægeport, der er sådan en... Ja, der kommer et hegn på højre side. Stålhegn. Så der er nok en hund, der kører. Op til venstre, der kommer der en vej med et kæde for. Okay.
man lyder, det lukker fucking ulækkert, det er, når man falder op på den. Så kan han sætte lort og brække, jeg ved ikke noget. Hvad ved det ikke? Jeg troede, det var elefantlort. Vi skal vente lang tid, er sindssygt. Fuck, vi står lang tid og venter.